synes, folk kigger meget sådan glupsk på mig. Lidt luske. Og jeg synes, de skal bare kigge den anden vej. Fordi at jeg er her som forkæmper for kampen imod AIDS. Og repræsentant for kampagnen Humor mod AIDS. Og jeg skulle gerne kunne sende det signal, at folk de skal lade være med at bare tro, at fordi jeg står her og er meget pæn i mit gallekjole her, altså skal de ikke tro, at de kan få noget her. Fordi jeg ved ikke, hvor folk har været henne. Hvad for nogle lande og andre steder, de har været i. Og de kan jo nemt tage AIDS med sig, og det vil jeg ikke have noget af. Fordi selvom, som I godt kan se, jeg er en smuk prinsesse, så kan jeg også få AIDS, hvis man nu kommer et sted hen, der ikke var så godt. Se, hvor de kigger på mig. De vil med mig. De får ikke noget. De skal bare holde sig væk. Det er så svært at være så god.